Men folkens, og velkommen tilbage her til North vs. South i Empire Total War. Sidste gang, jamen der var vi op at kæmpe lidt herinde imellem i Kentucky. Vi var over op og svare Missouri, og vi havde vist også en battle i Kansas. I dag, der skal vi nogenlunde det samme, og vi er selvfølgelig også rykket helt herned. Vi belejrer Charleston lige nu, og vi har fået 21.000 tilbage, fordi at han har forladt vores port. Det vil altså sige, at de 12.000, vi tjener i indkomst, jamen de er kommet tilbage lige herind i flåden. Og det burde også være sådan, at vi lige om ikke så længe har lov til at få nogle skibe ud. Det tager lidt tid med de skibe her, men vi skal altså have bygget nogle af de her skibe, sådan så vi kan komme ud. Og vi har en, vi har ham der flyvende deroppe. Vi har også en mortar schooner, som angriber os der. Men vi er i gang med at bygge skib. Vi må håbe på, det nok. Vi har 21.000 lige nu. Det er rigtig godt. Og i sidste episode, jamen, der fik jeg altså at vide af Ravnen ham selv, at det, i stedet for at jeg ligget, og fordi vi har lidt problemer med at selekte de her dumme bygninger herinde i Virginia, der er åbenbart en eller anden bug, jamen så i stedet for at jeg klikker rundt, så kan man altså åbenbart klikke her, og så kan man gå herind. Og så det er næsten det samme, fordi jeg kan ikke selv bestemme, hvor jeg skal hen, men så får vi fat i Virginia. Og så kan jeg se her, at farmen her, den kan jeg ikke selekte. Men det jeg kan gøre, er, at jeg kan klikke på farmen der, og så kan jeg klikke på den der, og så kan jeg selekte den. Det er lidt spøjst, at det er sådan, men det er altså sådan, det lige virker med Virginia. Virginia er lidt bugt. De siger også, at der er en bygning her, der ikke er lavet noget i. Lad os lige se, hvad er det for en. Det er så den her herinde. Okay, den kan jeg så godt klikke på, og den kan vi så opgradere. Og det er vi så i gang med to ture, så vi opgraderer den. Hvad gør den? Den tilføjer en masse nye kanoner her i Virginia. Bare sætte det over. Officer School, så tilføjer den psykopatkanoner, ingeniører og alt muligt spændende. Lad os bare gøre det. Lad os bare gøre det i Virginia her. Vores nye Great City. 11.000 tilbage, og så kunne vi jo lige gå rundt og se, om der er nogle af de her farms, der lige trænger til en opgradering. 12 ture er langt væk, men jeg tænker alligevel, at det godt kan betale sig lige at sætte dem over. Herop reparerede vi, og det var fordi vi havde en lille rebellius, der altså kom herop. Vi kunne. Det er lidt meget med den skole her, fordi vi kan ikke rigtig på andres researches, som vi har. Alt er opgraderet, som jeg forstår det. Ja, det her mod her. Men lad os bare få de der farms op og køre. They are the money backbone of this army. Det må det med de 277. Vi kan starte turen med at angribe. Og vi er omringet her, uanset hvad vi gør med hensyn til den her regiment her i hvert fald. Så vi skal i hvert fald have nogle reinforcements ned til dem. Det var det, vi snakkede om, at det var altså Mr. Custer. Han skal ned og redde sit Custer Cavalry. Vi har også en mounted infantry heroppe. De kan ikke bevæge sig, men Custer og hans hær, de skal altså herned og prøve at se, om de kan komme herned. Det kan være, at vi skal lave en... en switcheroo. Infrastrukturen i stedet og alle steder ser altså også ud til at være okay. Der er bare ikke noget infrastruktur overhovedet her dog. Hvad skal vi gøre her? Jeg tror, vi skal gøre det, at vi skal tage byen. Det lader ikke til... Han har godt nok lidt artilleri her, der kunne blive et problem, men ikke noget, jeg ikke kan klare. Der er også lidt hårdt artilleri der. Vi har ikke selv noget artilleri, men det har de så. De har noget mortars herinde. Jeg tænker, vi prøver at tage Frankfurt, og så ser vi, hvad der sker her. Om vi kan få lov til det. Jeg laver lige en save, fordi spillet er kendt for at fail lige her. Så lad os hoppe ind og kigge. De får nogle reinforcements, det er altså meget fint. Lad os se, om vi kan tage den her. Holy shit. Okay, de er deadly as fuck, de der muterer der. De skal bare dø. Hvor står de hen? De står derovre. Ikke så slemt, som det så ud, men der var der... forholdsvis, vi står stille. Åh, ja, okay. Et skud på i hvert fald. Rigtig mange ud. Holy crap.
Lad os se, om han er lige så dygtig, som han plejer at være. Stille alle sine mænd et sted. Så hans artilleri helt alene her. Og noget kavaleriet er fanget bag infanteriet. Men det ser ud til, at han er alene. Lad os da bare angribe ham. Og enemy general fallen. Super. Hvad har vi deroppe? Tennessee Infantry, 2 styks. Reinforcements, volunteers. Hvorfor løber du? Kom tilbage. Så han meget gerne vil have fat i vores heste her. Det kan bare, vi rykker frem med de tre grupper her. Battalion forward! Der er gang i trompeterne. Det er lidt broken. Run to position, boys. Jeg kan godt nok skudt på lige om lidt, tror jeg. De når i stilling, de der gutter inden. Run back. Der er cavalry under angreb. Lad os tage en skyder nu. Nej, ikke nu. Han er ikke i position. Vi når i position før ham. Ja. Det lader til, at de fleste af dem er på løbetur. Lad os da bare besøge dem. De er i hvert fald broken. Og vi skyder selvfølgelig på dem, mens de stikker af her. Vi har lidt herovre, der skyder på os. Men nu står han jo sådan, så han kigger den forkerte vej. Det betyder altså, at Kostas kavaleri, de kommer nu. Og nu er han i gang med at omrokere. Det betyder, at vi har tid til at nå ind og tage dem. Let's go, Kostas cavalry! Jeg tror, de ikke når i position til at skyde på os, her når han laver den her sjove reformation. Det ser ud til, at vi når det. Get them into battle! Ow! Let's go! Kill him! Yes, you better retreat! Sådan der. Efter dem! Og de skal selvfølgelig rides ned, de her dudes her, så det må vi heller lige få gjort, sådan som til at forsvinde helt fra slagmarken her. Lader desværre dog til, at min... Det er tilbage igen, det der fatigue-pis der, som jeg troede, jeg havde fjernet. Det lader til, at det er tilbage.
Yes, sir. Det gjorde det. Vi mistede 145. De har ikke noget tilbage. Scurvy dogs on the land. Så må vi håbe på, at han måske kommer og angriber os her i Kentucky. Vi kan ikke rekruttere noget, fordi byen brænder, men vi kan altså få artilleri så hurtigt som muligt. Det er også det, vi skal gå efter. Det vi så også skal gå efter, det er, at vi skal tage den her her, hvor vi desværre ikke har nogen general i. Vi kan heller ikke hyre nogen. Vi har selvfølgelig de her mounted infantry, som skal herned. Og så skal vi herover til Kansas Territory. Det betyder altså så, at vi skal til at lege lidt med den her battle herover. Nu skal vi også ind i battle her med Ulysses Grant, som var på flugt tidligere i kampagnen, fordi at der kom rigtig mange Confederate troops. Men nu lader det til, at det er vores tur til at sparke dem bagi. Lad os se, hvad der sker. Ja, han har valgt at placere sig helt herover. Den bedste bakke, der lader til at være på hele... Han har selvfølgelig også... Det derover. Kommer ind der. Okay, den bedste position, vi lader til at have på hele slagmarken, den er altså lige foran os. Det er den her. Lad os rykke op dertil. Og jeg er desværre bange for, at vi er nok nødt til at... Nej, vi er simpelthen nødt til at rykke kanonerne tættere på her. Okay. That is how you wanna play it. That is how you shall get it. Super, de er shattered. Fokuserer hans artilleri. Der var op på toppen. Det er det der batteri der. Jeg ved, I kan sgu nok ikke ramme det. Det er nok uden for rækkevidde. Frem på bakken med den. Og han lader til, at han går derop. Upsedasse. Vi fik ham. Det er broken. Så har de ikke noget artilleri. Og så forsvandt hans. Okay, til gengæld så lader det til, at vi får besøg på midten. Der kommer nogle... Forrest Cavalry. General Forrester. Vores linjer er gået i gang med at skyde. De er nemlig i position. 40 heste indtil videre der væk. Og ja, hvis de vælger at marchere på den måde ind i os, jamen så får de da også lov til at dø. Så ser det ud til, at vi også får lidt besøg herinde i byen. Så lad os bare svare lidt igen her. Sydstaternes tropper langsomt bevæger sig hen imod os. Det kunne godt gå hen og blive en smule farligt, det her. Vi er nødt til at stoppe dem der. Osh. De flygter. Det kunne godt gå hen og blive rigtig godt, det her. Lad os få Alvin Dead kavaleriet til at rykke fremad nu, mens han er i march. Alt det kavaleri herover, go, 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 go. Han løber allerede fremad. De er allerede exhausted. Full retreat er der i hvert fald lige nu på Confederate linjen. Efter dem. Au.
Au. Det er 9. regiment, og dragoner løber. Det gør de så til gengæld også. Et stort kaos her. De løber også. Fokuserer derop. Lader det til hele konfederationslinjen næsten er løbende. Vi har lige en lille smule der svar igen herover. Så har vi selvfølgelig det kavaleri der står her op på toppen, som vi lige skal fokusere lidt på. De vender tilbage nu. Hvordan ser det ud herover? Vi vinder shaken dog. Lad os angribe de der Vendette Cavs der. Der er noget der, der kan skyde på os. Ubehageligt. Og lad os besøge dem. Jeg overser ud til, det flygter det hele. Lad os fortsætte charge, selvom vores folk er exhausted. Nu løber de også. Så er der egentlig kun det der kavaleri tilbage. Den kommer ind i nærkamp med os. De kommer der. Lad os bare holde det derinde. Og så lader det til, at hele linjen løber. Fantastisk. Vi kan ikke fange dem, fordi vores folk er exhausted. Lad os bare sige en battle heroic victory. Heldigvis ikke noget af det der. Vi skal ikke prøve at jinx os selv, men indtil videre så er det stabilt. Vi mistede kun lige knap 100 mand i den battle her. Og de har ikke ret meget tilbage. Så de stikker nu ud af Kentucky. Det vil sige, at vi kan hoppe derind. Eller det kan vi så ikke, men det kan vi næste tur forhåbentlig. Og kunne vi rykke frem her med den her armé, men vil vi ned i Mississippi endnu? Vi defender i hvert fald der. Vi har stadig en battle i Charleston, vi også skal nå, folkens, her i den her episode. Og der er godt nok mange battles i det her, og det kan I jo selvfølgelig kun være glade for. Charleston skal vi i hvert fald til angreb nu. Mr. George Meade og hans armé her gør klar til at angribe Charleston. De har et battlement. De har masser af kanoner. De har også moteer. Seacoast 10 inches. 32 punds haubits. Det kommer til at gøre nas. Lad os se, hvad vi kan gøre. Vi kunne auto-resolve den, fordi vi outmanner dem åbenbart i rank. Men jeg tænker, at vi selvfølgelig skal spille den her. Den bedste position for det her fort, som faktisk ligger ret godt. Vi kan vist ikke deploye herover. Det vil nok være det, jeg synes var den bedste position. Men vi står faktisk ikke så fantastisk godt. Med hensyn til, hvor vi kan deploye henne. Vi kunne sætte os herover. Det er måske den sådan, bedste position. Så lad os da se her. Kan vores 12-pundskanoner nå herfra? Hvis vi sætter dem op der. Hvor langt er deres rækkevidde så? De er i hvert fald... Ikke jeg så rækkevidden. Okay, de kan ikke nå. Den er der. De kan ikke nå heroverfra. Så det er noget rigtig lort. Hvis vi så sætter dem herop, så kan de kun lige akkurat nå fortet. Så det vi altså gør, det er, at vi deployer ikke nogen af vores kanoner. Vi sætter dem derimod herover, så de er i sikkerhed for hans fort. Så de ikke kan skyde på vores kanoner med alt det, han har. Det kan de måske alligevel med det der moter og alt det lort, de har. Og så tager vi alle dem her. Nu er jeg lidt bekymret, fordi nu er det her fatigue-system jo i tilbage i spillet. Det er sådan lidt, hver gang jeg starter spillet op, så skal jeg stort set bare geninstallere hele moddet. Fordi at... Det er desværre så gammelt, det her mod her, så det fungerer ikke helt, som det skal. Vi kan derimod, kan jeg se, faktisk advance heroverfra, op igennem her, og stille vores kanoner herop. Det tror jeg er det, vi gør. Vi sætter alle vores kanoner herhen.
satser på, at de ikke bliver skudt i stykker. Og, og selvfølgelig også det der batteri, vi har der. Det har vi der, okay. Så det der, de virker. De var her faktisk ikke, dem der. Og så tager vi Vermont og Maryland volunteersne, de stiller sig der. Resten går over på den venstre flanke herover, klar til at rykke frem her. Og Mr. Meat, han stiller sig dernede. Hvad har vi hernede? IP, Virginia Volunteers og alt det der, det er fint. I kan få to Vendetta Calf og dem der. Det er den gruppe. Lad os se, hvad der sker. Så det lader til, at han har valgt at stille højst sandsynligt det meste af hele hans forsvarspositioner og alt det der, det står indenfor. Det er rigtig godt, det her. Rigtig gode positioner, vi kan komme op og få med vores kanoner. Vi kommer dog lidt tæt på her. Spørgsmålet er, om det er en god ting. Men vi skal i hvert fald deroppe at stå, hvis vi skal have noget. Han skyder, og det der er det gode ved, at han skyder, det er, at han står og skyder lige ind i hans egen bygning. Han har også kanoner herover, han ikke har deployet. Hvor er den der ubehagelige motor, han har? Vi har fundet. Noget af artilleriet er rimelig meget under bombardment her. Vi mistede en kanon der, kan jeg se. Ikke så godt. Og nu begynder han at skyde herover. Det var lidt det, jeg frygtede. Skynd jer at line op. I får ikke lov at stikke af. Wavering, nej. Get up. Ja, vi er nødt til at line op her. Der er ikke så meget, vi gør. De stikker af nu. De er broken. Hiss. Så vi er nødt til at få vores infanterister frem for at tage the main brute force her. Run. Jeg nåede heldigvis at deploye kanonerne, så de ikke stak af med dem. Hvad var det? Det var... Det var de 3-inch kanonerne. 12-punds kanonerne her nu begynder at skyde. Og det er bare... andet sted ind over der. Spørgsmålet er, om vi lige skal holde lidt igen. Det er vores store battery B, der kommer levende der. Vi skal lige have... de kom tilbage der. Super! Ellers jeg bad jer om at holde inde, men det er fint nok, at I valgte ikke at gøre det, så kan I fokusere der. Det lader til, at vi lige skal stoppe det der kavaleri, der kommer mod os der. Ja, Marilyn! Fyr! Godt lad. Vi er i position. Lad os unlimper der. Vi er i position heroppe. Lad os unlimper der. Må skydes. Der er sat kugler i gang op over linjerne. Lad os få shrapnel shots hen over her, op derop. Og ellers skal der bare fokuseres der. Og bitsene også på vej her til landet. De er rimelig meget under fire, gutterne her, men der skal bare fokuseres på linjen der. Hvor de alle sammen står. Vi kan rykke lidt frem her også på den her linje. Lader til, at han har fokuseret det meste af sin fighting force herover. Og Massachusetts Volunteers er en lille smule usikre på deres situation. Jeg kan godt forstå dem. De vælger også at løbe. De er også under hård beskydning. Deroppe frem med de kanoner, der eksisterer. Lad dig til at se, at de kommer tilbage, selvom de stadigvæk rygter lidt på deres liv.
Ja, så bomber vi dem her med alt, hvad vi kan. Pennsylvania Baxter troopsne stikker lidt. Lad os få IPA'erne ind og sidde herover. Eller PA. PAI'erne. Lige de broken. Wavering. Vender tilbage. Tilbage til frontlinjen. Tilbage. Det vil jeg alligevel ikke. Hård beskydning her. Har vi dog nogle af deres tropper, der tænker på at stikke af nu? Shrapnel, du skyder derovre. Shrapnel den vej. En position. Per favor. Get it. Lad os satse på, at vi lige kan lave en trigger her. Og jeg tror ikke, det er det smarteste, vi prøver nu. Men jeg kunne godt tænke mig at gøre det alligevel. Vi skal skynde os lidt i hvert fald. Dismount. Fordi nu kommer han herover med den der gruppe der. Det lader til, måske de er på vej ud. Det er ikke helt til at vide. Vi skal i hvert fald op der, de dragoner der. Ja, han er på vej op. Så mount igen. Kom ud til os. Op der. Og op der. Lad os prøve at se, om vi kan nå at få fat i ham herovre, inden han får sat sig op. Må i hvert fald storme rundt hjørnet. Exhausted. Og den der. Shaken. Vil vi selvfølgelig gerne vende alt, hvad vi kan imod den her. Derfor så stiller vi op, hvor vi kan. Og skyder ned på dem. Combat then winning. Det ser rigtigt ud. Vi fokuserer så bare alt, hvad vi kan her. På de her dudes, der står herovre. Losing slightly. Ja, den er fint. Lader ikke til, at vores folk skyder, så vi rykker frem. Lad os holde ind med det der tilbage på normal skud, så vi ikke kommer til at ramme vores egen for meget. Så må der ellers gerne skydes lige der, for de står og skyder på os, ser det ud til. Kan vi finde ud af det derfra? Det kan vi godt. Og vi har taget karabinerne frem. Står her med vores kavalerister og skyder nedover. Ja. Broken. Desværre så løb vores mænd der. Hvor blev de alle sammen af? Og de er bare en stor fed klump lige der. Okay. Det var lidt ærgerligt, at vi fik dem. De løb der. Alle 280. Oh shit. Okay. Hvis vi skal vende det der, så skal de derned. Kavaleristerne. Angrib med jeres swords. Der står de med skyder kanster op på os.
irriterende, det her. Bullshit. Fucking fatigue bullshit mod. Hvad fanden havde I tænkt jer? Hvor er det sjove i det? De løber jo for et godt ord, altså. Gider I overhovedet? Nej. Det gør I ikke. Skyd igen. Ja, I står og bliver skudt ned af kanoner. Kunne I tænke jer at fokusere ilden på dem, der står oppe på muren? Det kunne være rigtig hyggeligt, hvis I faktisk gad at skyde på dem, der står deroppe. Tak skal I have. Må de der dudes tilbage? Det gør de. Der. Vermont volunteers. Get up on those walls. Nå, så er der ikke andet for, at vi bare må stå og spille fandango med dem og skyde dem i stykker på murene. Det lader ikke til, at det er muligt med det her fatigue bullshit mod her, som jeg havde håbet på, at jeg havde fjernet sidste gang. Som nu er vendt tilbage. Det desværre ikke kan tage det fort her, som jeg gerne ville. Men det er fint. Der er masser af desværre unge mænd garanteret. Det var rent volunteers det her, så folk der troede de kæmpede for det rigtige, jamen de ligger altså overalt her på bordet. North Carolina volunteers. Og der var også nogle blå folk herovre i uniform. Ja. Irish Jasper Greens, som løber rundt herovre. De bliver skudt i stykker fra alle sider. Og så crasher vi selvfølgelig. Selvfølgelig gør vi det. A few moments later. Au, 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 au. Au, au, stor au. Wavering, get broken, get shattered. But fall back. Reagerer der i hvert fald til forhold til, hvad jeg har tænkt mig at gøre her. Men det kan da godt være, at vi lige skal trække os lidt. Skyd der. Skyd der. Skyd der. Er det så, fordi vi har sat vores folk til at skyde på nogle bestemte regimenter, at de så fuldstændig går i kage nu. Shuffler en lille smule rundt lige nu, og det er selvfølgelig fordi vores kavalerister her, de er på vej op på at lave lidt spagskak og løjer. Lad os se, om de overhovedet når det den her gang her. Nu har jeg jo selvfølgelig været inde og pille ved de der fatigue tables, så lad os lige håbe på, at de her high rank kavalerister her, de faktisk kan komme op den her gang. Vi skal have alle haubitsene til at skyde herned. I er i hvert fald op på murene nu, og det ser ud til, at fatiguen er en lille smule bedre i forhold til, hvad den har været før. Der er i hvert fald ikke så meget ud af rig lige nu. Get up and running. Get on kill those. Get over here. Stop det der. Run. Attack. De har svært. Tæv dem. Kill them with the swords.
Get up on those walls. Climb the walls, boys. It's time. We brought the party to the inside of the fort. Look there. Go, my friends. Regular infantry, go. Get up and going. Der har vi mistet ret mange mænd derovre. Run. Around them, boys. Charge. Come on. Union 1st Cavalry. Hold. Der er simpelthen nogle heste, der vælger at tage turen op på rampen og flyve ind igennem os. Okay, er det fordi, de tror, at de kan komme ned igennem? Det bliver sjovt at se, hvis de kan retreat ned igennem der. Så, vi er i gang med at tage punktet ind i midten her. Jeg er ret sikker på, at jeg bad alle kanoner om at holde inde. Vi vandt der. Godt. De har intet tilbage i Charlestown. Sådan. Lækkert. Og men vi har selv ikke råd til at replenish. Satan. Bushwhackers. Har I haft rebellion i jeres eget land? Ja. Jamen, Georgia er utilfreds, åbenbart. Okay. Javel, ja. Nå, folkens, jeg tror sgu, vi har nået dagens episode her. Der har godt nok også været mange battles. Desværre fik vi et enkelt crash. Vi fik fikset det. Og tablesene er tilbage til at være det rigtige, så det der morale der, det ikke er så skidt, som det plejer at være. Med det, folkens, så er der selvfølgelig bare tilbage at sige, vi ses igen næste gang her i Empire Total War. North versus South. Indtil der, folkens, så husk selvfølgelig at like videoen, husk at subscribe, husk, der er masser af andet content lige her på kanalen, blokklik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Indtil der, folkens, ha' det helt fantastisk. Hey, hey.